Hej, mit navn er Kasper. Gæsterne sidder inde og venter. De er kommet, de sidder og hygger sig. Og nu vil jeg vise jer, hvor let det er at lave årets nytårsmenu. Det første jeg bare vil, det er at jeg vil tage hummerbisken, som er smagt til med cognac. Hæld op i min gryde og lad det stå lige så stille og varme op. Det passer sig selv. Det næste jeg vil, det er at tage min torsk. Tag en lille smule olie. Det kan være olivenolie eller helt neutral olie. Lige drysse en lille smule henover. Og en lille smule salt. Det skal ind i ovnen. Torsken, den skal have ved 160 grader, skal den have mellem 8 og 10 minutter. Mens fisken den er i ovnen, så er det vigtigt, at jeg lige rører bare lige en gang imellem i bisken, så den ikke sætter sig i bunden. Nu har fisken fået 8-10 minutter, alt efter lige størrelsen og ja, hvordan man nu ønsker det. Så jeg tager det ud. Så det er lidt småvarm, den her. Så skal det anrettes. Det er forholdsvis simpelt. Man tager et stykke torsk, placerer den i bunden af sin tallerken. Så tager vi vores jomfruhummer bisk, som er lavet på jomfruhummer skaller. En smule hungerpong, en lille smule fløde, en masse urter, og så cognac selvfølgelig. Så tager jeg en skefuld, kører ned her på siden af fisken. Der er også et to. Ja, det er lige størrelse af skeen. Dernæst skal vi bruge vores jordskokke chips, som vi anretter fint på den ene side af fisken her. Lidt kjol på toppen. Og til sidst noget af den her urteolie, lige så stille dryppet rundt igen. Så er der forret. Det vil godt. Så er det tid til hovedret. Hovedretten det kommer til at bestå af en gang US roast, som er blevet krogmånet i 65 dage. Det er blevet stegt af med en masse forskellige urter og en lille smule urter på toppen. Det skal vi have i ovnen sammen med vores tilbehør, som er konfiteret kartoffel. Og så er der smør, bagt løg sammen med en lille smule hvidvin. Det første jeg vil, det er at putte det i ovnen. Igen på de her 160 grader. Det er utrolig vigtigt, at de følger de instruktioner, som følger med til menuen. På grund af, at det varierer lidt alt efter, hvor mange man har bestilt til. Sådan en roast, som jeg lige har sat i ovnen, den er til 4 mand. Imens den står og hygger sig, så vil jeg lige hælde saucen op og vores gulerodspuré. Det er ikke helt ligegyldigt, hvad for nogle størrelse kasseroller du bruger, man lige bruger til det. Men have en, som passer gerne til mængden. Gulerodspuréen, den er lavet på gulerødder, danske gulerødder, sammen med fong, fløde, smør, salt og peber. Så har vi saucen her ved siden af. Saucen her, den er lavet på korianderfrø, fællingefrø, sort peber, en masse æblejuice, kogt ned sammen med rødvin og fong. Det sætter vi også over. Der er ingen grund til at tænde det hele nu her. Vi skal simpelthen vente på, at vores roast den bliver færdig. Så nu der er det bare lige at slappe lidt af, gå ind til gæsterne og hygge sig, og så vende tilbage lige lidt. Der er gået omkring 12 minutter, og nu har jeg alle mine ting klar. Min puré er varmt, min sauce er varm, mine kartofler og løg de har fået rigelig med tid i ovnen, og mit kød det har ligget og hvilet sig. Det jeg lige vil vise, det er, hvordan jeg skærer kødet ud. Det er bare vigtigt at fylde de instruktioner, der står på menuen, men ellers så er en god hovedregel at altid skære mod kødfiberne, så får man det mørste stykke kød. Det jeg lige vil starte med her, det er lige halvere den, så jeg har et lidt bedre udgangspunkt. Som I ser, så er den pæn rosa. Det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil skære. Det her det er cirka til 2 portioner. Så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg skærer nu i ønsket tykkelse. Nu er det helt varmt. Jeg har skåret kødet ud, og så er jeg klar til anret. Det jeg vil starte med, det er, at jeg vil starte med min gulerodspuré. Laver først en lang linje på den ene side, og så en lille en her. Så tager jeg min kartoffel. Lige sælger den en lille bitte smule. Afsat. Så kommer mit kød på. 3 store stykker kød. Et løg.
skal jeg i gang i lidt tyttebær og lidt syltet skalotløg, som jeg bare placerer lidt sporadisk ind over retten. Og lidt tyttebær til sidst. Så skal vi have lidt sauce på. Lige lidt ind på midten af retten. Cirka 2 skefulde. Og for at slutte hele retten af, ser man lige en lille smule spædet timian på toppen. Så er der hovedret. Aftenen lakker mod enden, og vi skal i gang med desserten. Den består af en kraftig chokoladekage, en crumble lavet på pudersukker og hvid chokolade, en coulis lavet på hindbær, og til sidst lige smule violet skovsyre. Det er meget simpelt. Det jeg starter med, det er, at jeg vil tage min coulis, en skefuld, placere den i den ene side af tallerkenen, lige en dut, tage bagsiden af skeen, sæt i midten og træk hen. Så tager jeg mine 2 stykker chokoladekage, sætter her, sætter lidt opad. Meget gerne få lidt højde på retten, hvis man kan. Lidt crumble på siden her. Kan man selvfølgelig gøre, som man vil. Sådan her. Og til sidst lidt syre. Så er der ikke andet at sige velbekomme og rigtig godt nytår.